Jeg hedder Jes Petersen, og jeg driver Entreprenørexpressen. Komplet Leje hjælper os med transport, materiale og mandskab. Vi er et firma med omkring 50 fastansatte medarbejdere. Vi laver alt fra jord, kloak og beton, nyt og gammelt. Det her fakturkontrol, det er jo en kæmpe tryghed for os, fordi vi er mange medarbejdere, der måske ringer og bestiller ind, og får vi de rigtige priser på fakturen, er der blevet skrevet mere på fakturen, end det der er aftalt. Det er jo et stor hjælp for os, at der er nogen, der lige tjekker fakturen af det. Komplet Leje, de gør det jo for det første lettere for os, at vi skal ud og jagte de rigtige priser på alt muligt og bare skaffe det udlejningsgrej, vi ønsker, om det er medarbejdere eller det er maskiner. Så har vi ligesom lagt over til dem, og de gør det rigtig godt. Og vi kan bruge vores tid på alt muligt andet end at sætte i telefonen og ringe til alle mulige leverandører.